Hej, velkommen til RS Drive. Jeg hedder Rasmus. Jeg vil lige gennemgå kontrolspørgsmålene til en motorcykel med jer. Vi starter oven på motorcyklen. Så har vi vores styretøj. Vores styretøj, det skal vi kunne dreje fra side til side, uden at der kommer modstand eller mislyd. Derudover, vores kabler, det må selvfølgelig ikke kunne komme i klemme, eller vores bremseslanger. Så vi drejer lige et par gange fra side til side. Ser der ikke noget, der går i klemme. Der er ikke sådan nogle stød eller noget undervejs. Det mærker, som de skal. Noget andet, når vi drejer helt ud, så må vores hænder ikke komme i klemme. Det gælder selvfølgelig til begge sider. Og sådan herover, den må heller ikke kunne komme i klemme. Vores styr, det skal være fastspændt. Vi prøver bare lige at tage ved bremsen. Vi trykker et par gange. Mærke styr, det bevæger sig ikke, når vi gør det her. Vi har vores kronrør, der sidder herinde. Der må ikke være slør i det stykke her. Måden vi tjekker på, det er, at vi tager ved under styret, og så trykker vi den vej, og så prøver at mærke, om der er noget slør deri. Det er der ikke. Vi har vores støddæmper hernede. Dem kan der også blive slør i. For at tjekke dem, der tager vi oven på styret, skubber frem, mærker, at der ikke er slør endnu. Nu når vi er i gang med støddæmperen, så prøver vi lige at påvirke dem, og så ser motorcyklen falder til ro hurtigt. Den må ikke blive ved med at gynge, når vi gør det her. Ved vores støddæmper, der skal vi holde øje med, at den ikke er utæt for olie her også. Den skal være tæt, det stykke her. Vi har en støddæmper bag på os. Måden vi påvirker den på, det er ved at sætte os på den. Altså vi rejser os hurtigt, så skal den falde hurtigt til ro. Det er ikke sådan, at man må blive ved med at stå og gynge. Vores hjul skal gerne følge vores styr. Det er ikke sådan, at hvis vi drejer hurtigt, så hjulet må komme senere. Måden vi kan kontrollere det på, det er ved lige at prøve at holde vores hjul mellem benene og låse det. Og så prøver vi at tage i styret. Så skal den være hård og fast her. Hvis den er meget blød og kan give sig, så er det typisk de gafler her, der trænger til at blive spændt lidt. Vi skal kunne kontrollere vores forhjulsleje også. Vi kan også kalde det stikaksen. Måden vi gør på, det drejer helt over til siden. Sæt foden på, så ved toppen af dækken, og så rykker vi for at mærke, om der er slør endnu. Bremserne på vores motorcykel, der kontrollerer vi vores bremseslanger, at de ikke er revne eller mørne. Kontrollerer hele vejen op her også. Det stykke her, der går hele vejen herop til. Bagpå har vi selvfølgelig bremseslanger også. Kontrollerer så meget vi nu kan se af dem. Så skal vi kunne kontrollere bremsevæsken også. Vi har maksimummærke heroppe og minimumsmærke hernede. Der kan vi se, at bremsevæsken står næsten oppe i maksimum, så det er fint. Foran, når vi tjekker bremsevæsken, så drejer vi lige alt en kat ud til siden, så beholderen den står lige. Så kan vi se, at vi har et minimumsmærke her. Bremsevæsken, det skal være over det. Og vi kan se, at det er helt oppe i toppen af glasset, så det er som det skal være. Med vores bremse her, foran, vi må maksimum kunne trykke en 2/3 i, når vi trykker hårdt på den. Bagpå, der er det 2-3 cm. Den maksimum kan give sig. Foden må ikke komme i ubekvem stilling. Så har vi kæden på den motorcykel her. Den skal være velsmurt. Den har vi herovre. Så kæden den skal være velsmurt. Tænderne, de må ikke være slidt. Vi kan se, når de begynder at blive spids, så er de slidt. Kæden, den skal kunne give sig cirka 2 cm, hvor den går løst. Så har vi udstødningsrør på motorcyklen. Hvis I prøver at se herovre. Udstødningsrør, det skal selvfølgelig sættes fast. Vi kan lige prøve at skubbe lidt til. Det ser meget fornuftigt ud. Motorcyklen, den må ikke ryge eller larme. Så hvis nu starter vi den lige og prøver at give den lidt gas. Vi har nogle lys bagpå. Vi skal have en rød baglygte. Så har vi en hvidt nummerpladelys heroppe. Og så har vi en rød refleks, der ikke må være trækket. Så skal vi gerne have nogle bremselys. Der skal vi både have bagpå og foran. Den nemmeste måde, det er at holde hånden bagpå. Og så
gør vi det samme foran. Der kan vi også se det lyser. Foran på motorcyklen, der har vi vores nærlys. Det skal være hvidt eller gulligt. Så må det ikke blinde. Måden vi kontrollerer, om det blinder på, det går helt tæt på. Så holder vi en finger i der vores skilter mellem lys og mørke. Så går vi 1 meter bagud. Og så skal vi gerne cirka have 1 centimeter ned til. Positionslyset her foran, det tjekker jo bare lige, det virker. Det er de 2 streger der. Både foran og bag på motorcyklen, der har vi blinklys også. Vi sætter den til at blinke. De skal gerne blinke gult. Og så skal de kunne ses i et kraftigt sollys. Vi tager den på den anden side også. Og så tjekker vi selvfølgelig det samme bag. Vi har nogle væsker, vi skal kunne kontrollere på den motorcykel her også. Vi har vores kølervæske. Det sidder hernede. Der har vi et minimumsmærke helt nede i bunden, og et maksimumsmærke herom. Nu er motorcyklen, den er kold. Det vil sige, at det ligger tæt på minimum hernede. Så kan vi kontrollere vores olie her. Der vil vi gerne have motorcyklen op og stå lige. Så vi prøver at holde den her. Kan I eventuelt få den på, så kan I til lige at hjælpe med at holde den. Så kan vi se, at vi har et minimumsmærke her, og et maksimummærke her. Og der ligger olien pænt i midten. Så det er udmærket. Vi skal kunne kontrollere hårene også. Vi drejer til tænding, trykker, så skal vi gerne have en klar konstant tone. Det var sådan set det hele, vi har fået gennemgået nu. Så held og lykke med prøven.